Hej, brænder du for detail? Er du butiksejer, sælger i butik eller leder af butik? Så følg med her. I sidste afsnit der talte vi omkring detailstatus i Danmark og hvor svært det er at tjene penge i detail, i hvert fald for de fleste butikker og butikskæder. I dag der har vi et fokus, som går en lille smule dybere end det. Noget af det, som interesserer rigtig mange, der driver butik, det er jo deres nøgletal. KPI'er, som det så flot hedder, Key Performance Indicators, som på dansk hedder nøgletal. Det vi bruger dem til, det er jo at måle vores forretning og se, om den går i den ønskede retning i forhold til de budgetter, vi har. Rigtig mange af jer kender til det her med at kigge på salg per individ, basket size, altså kurvens størrelse per individ, og hvor meget rabat giver vi, osv. osv. Vi har nogle forskellige målepunkter i butik, som vi bruger til at måle, om vores forretning går godt. Det jeg også godt vil slå et slag for, det er KBI, Key Behavior Indicator, altså det, der lidt populært hedder, hvad er det egentlig for nogle strukturer og discipliner, vi gør, som har med vores adfærd at gøre. Og i min verden er det jo kombinationen af det her med at kigge på dine nøgletal, samtidig med at kigge på, om de indsatser og den adfærd, du har, egentlig giver dig det udbytte, som du har brug for. Hvor bevidst er du i din butik eller forretning omkring, hvad er det egentlig, du måler på, og hvor i forhold til, om du opnår de ønskede resultater, gør du så de indsatser, der er nødvendige. For mig at se, er det spændende at prøve at komme salg på formel, for eksempel i detail. Vi lever jo alle sammen af salg, og for langt de fleste butikker er det jo et spørgsmål om at sige, jamen hey, salg, det er lige med, hvor mange kunder kan vi tiltrække, gange med, hvor mange af dem kan vi egentlig konvertere til rent faktisk at købe og ikke kun at kigge, gange med, når de køber noget hos os, hvor meget køber de så for. Altså trafik gange hitrate gange kurvens størrelse. Det, der er spændende ved at prøve at dissekere og lave en formel ud af den måde, vi sælger på, det giver os muligheden for at strukturere vores indsatser. For eksempel, hvis vi tager den her simple salgsformel og siger, jamen, mit salg består af kunder, der kommer ind, kunder, der rent faktisk køber, og hvad de køber. Så nu kan jeg pludselig begynde at tilrette mine indsatser på, hvad er det egentlig, jeg skal gøre for at generere trafik til min butik, hvis jeg har tilknyttet Facebook eller Instagram-kontoer til, hvad er det egentlig, jeg kan gøre der for at tiltrække trafik? Når jeg har defineret de punkter, som jeg ønsker at arbejde struktureret med på trafik, jamen, så kan jeg gå videre til næste element i formlen, nemlig hitraten. Af alle de kunder, der besøger mig, hvordan konverterer jeg så mange af dem til rent faktisk at købe noget? Og så kan jeg begynde at isolere den indsats, jeg kunne tænke mig at lægge på hitraten. Hvad er det for en adfærd, vi skal have? Hvordan er det, vi skal udstille vores varer, så vi bliver meget attraktive, og folk ikke kun ender med at kigge hos os, men rent faktisk at købe? Og endelig, når de så køber, hvordan kan jeg sørge for, at de køber så meget som muligt, og stadigvæk levere en rigtig god service? Så hvad er det for nogle indsatser, jeg skal gøre, både på den faglige side, men også på den salgsfaglige side omkring at øge kurvens størrelse? Og det er nogle af de ting, som jeg i al beskedenhed også har nogle bud på. Jeg kunne godt tænke mig at høre fra dig, der sidder derude, hvis du har lyst til det. Prøv at skrive i kommentarsporet, hvordan måler du din forretning? Hvor struktureret går I til værks, når I kombinerer jeres nøgletal med den adfærd, I har? Hvis du vil vide mere omkring nogle af de ting, som jeg kan tilbyde, enten via Human Capacity, som er min virksomhed, eller i de samarbejder, jeg har med forskellige institutioner herunder Dania Erhverv, så prøv at gå ned og kigge på de links til de uddannelser, der findes. Ring eller skriv til mig for mere information. Ha' en god dag derude.